Hallo folks, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forsing, og whoop fucking whoop, nu skal vi i gang med onsdags vlog. Vi starter lige ud med noget hardcore information, og det er simpelthen fordi, at i den her foregående måned, der har jeg prøvet noget, som jeg synes, der har været rimelig vellykket. Og det er det her med at smide videoer op om morgenen. Og meningen med det er, at de skal være sådan imellem 10-15 minutters lange episoder fra morgenen af, som man skal kunne nå at kunne se, inden man for eksempel skal ud af døren eller noget. Når man ikke har set det, jamen så kan man altså roligt bare se det igen om eftermiddagen. Og det er sådan en ting, jeg vil prøve at gøre, for ligesom at se, om jeg når længere ud, eller om det passer i jeres hverdag at se mine videoer om morgenen for eksempel. Og det viste sig her søndag, altså lige nu er det i dag, men for jer er det i søndags, der smed jeg en post op på Facebook, hvor jeg linkede til en straw poll, hvor jeg spurgte til, hvordan og hvorledes I synes, det er gået med de her morgenuploads, altså hvordan de virker. Og som I kan se på den grafik, som jeg lige har lavet, så er der simpelthen nogle spørgsmål, eller der er nogle svarmuligheder med, at det er rart, at man kan se dem om morgenen, det er rart, at der er en daglig video, og det er rart, at man kan se mig streame noget mere. Fordi den her måde, som jeg gør det på, det er, at jeg optager i rigtig god tid, og smider dem så op hen ad vejen, og på den måde der har jeg så tid til at streame, som jeg har gjort rigtig meget her på det sidste. Så det er super, at I gider og giver tid til at stemme, og med det her, der kan jeg jo se, at det er en måde, som jeg skulle tage at fortsætte med. Og jeg er allerede i gang med at arbejde til noget materiale langt ind i januar, så det er super. Ellers så har der også været rigtig meget brokken over, i hvert fald især på mine FIFA-videoer, de ikke er længere. Men det er desværre noget, jeg blev nødt til at gøre. Bide det sure æble og så kun uploade til sådan en kamps redigering, som der så var de her 5-6 minutter. Men jeg kan så love jer for, at fra januar af, der bliver videoerne, altså FIFA-videoerne i hvert fald, de bliver noget længere i det, jeg begynder at... Og altså lige nu der har jeg tid til at spille og redigere to kampe, og det giver så de her 10-15 minutters gameplay. Så det håber jeg på, at I vil være over med mig, fordi at man skal altså have tid til det hele, og det skal altså også være ordentligt klippet. Det nytter ikke bare, at jeg bare klipper det af lort. Altså, det vil jeg få det dårligt med, det vil I ikke lide at se på det, så det er så nemt. Og ja, jeg har sagt det før, men den arbejdsplan, jeg har, det er virkelig, virkelig fucked. Jeg har også virkelig prøvet alt for at komme af den, men det kan desværre ikke lade sig gøre lige nu. Men ja, det var sådan set lidt informationen her. Jeg skal snart til at på arbejde. Jeg skal faktisk til at ud af døren nu her. Vi ser frem til en hård arbejdsuge, hvor jeg skal arbejde her fra søndag aften. Og så har jeg faktisk først weekend igen fredag morgen, og så skal jeg afsted igen næste søndag. Og så skal jeg godt nok kun arbejde til onsdag morgen, så det er nice nok. Men i hvert fald, i weekenden, jeg regner med, at der kommer noget stream, så hold øje med Facebook og Twitter og Instagram og alle de der steder, og så ses vi. Travlt! Skider ikke mere. Hej. Jeg er snart til afsted af pistræt her. Nej, der er faktisk sket noget pisse hammerende nyt i dag, men I får faktisk først resultatet at se i næste vlog. Fordi jeg fandt over en lejlighed på nettet, som jeg skal ringe om her i morgen tidlig. Og så se, om jeg ikke kan komme ud og se på den fredag. Og så vil jeg nemlig ud og se på den fredag. Og det er en lejlighed, der er lidt mindre end den her, så det vil sige, der ikke er så meget rundklang og så videre og så videre, og så er den også meget, meget, meget billigere. Og det er sådan set det, jeg er ude efter. Og så er der også vaskemaskine. Det er så vigtigt. Jeg er så træt af, at jeg skal dele vaskerum med vaskekælder med andre folk, der ikke kan respektere tider, og jeg ved fandme ikke hvad. Nå, men ellers, det er sådan set planen, det er, at jeg vil nemlig have min søster med op og kigge på den. Så det regner vi med, at der kan lade sig gøre fredag. Og så regner jeg med selvfølgelig lige at tage Grow Group med os lige. Så lige, kan I lige se min plan, hvis det er. Fordi jeg tror virkelig, det er en lejlighed, jeg godt kunne bruge. Der er plads til min kæmpemæssige sofa, som jeg har fået sponsoreret af Potters forældre. Der lige pludselig havde en sofa i overskud, og det fik jeg så mega glad for. Men ellers, det er sådan set, hvad der sker lige nu. Det er mandag aften.
rest her på arbejde, så jeg har faktisk været lidt travlt, fordi jeg er pisse træt. Jeps, så blev det simpelthen tirsdag aften, og hold da helt kæft, mand, hvor jeg er godt nok smadret. Men jeg fik simpelthen ringet på den her lejlighed, som jeg har snakket om, og her på fredag eftermiddag faktisk, der skal jeg ned og kigge på den. Det bliver skihammerende godt, så må vi lige se, om jeg kan få optaget det fra det. Jeg ved det ikke helt endnu. Virkelig, hvad man kan få ud af det. Sådan en tom lejlighed, men nu ser vi på det. Ellers så sker der sgu ikke så meget vilde her, fordi det er sgu en arbejdsuge, hvor jeg skal på arbejde hver aften og bla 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 bla. Ellers så kan I nok se frem til i hvert fald fredag, der vil jeg livestream noget. Og lørdag, der holder, jeg tror det er Gix, Brian from Denmark og Robin Samse, de holder sådan en fælles livestream, kan man godt sige. Hvor der er sådan, de spiller The Crew, og det skal vi tage og følge med på. Det er cool. Jeg regner med at smide linken ned i beskrivelsen, men hvis der er sådan, jeg ikke lige når det, så må I meget undskylde. Eller hvis jeg ikke lige husker det, men ja. Ellers, så er der sgu ikke så meget at sige. Jeg tror lige, jeg vil runde vloggen af, når jeg kommer hjem i morgen tidlig. Lige se, hvor træt jeg er, men det regner jeg i hvert fald med at gøre. Så vi ses lige om lidt. Puh. Onsdag morgen. Hej. Jeg er fandme træt. Jeg tror jeg har 2 dage tilbage på arbejde, så har jeg weekend. Og så håber jeg godt nok, at jeg er mere frisk, men jeg er godt nok træt lige nu. Ej, du er helt sindssygt, mand. Men nej, I kan se frem til noget livestream. Det bliver nok ikke lige begge dage, men hvis det kan lade sig gøre, så gør jeg det i hvert fald. Og det bliver nok noget World of Warcraft, fordi det er altså det, jeg streamer lige for tiden. Så det er super. Så husk at kigge med på min Twitch-kanal fra på fredag. Der er links nede i beskrivelsen. Og så håber jeg, at I får en fantastisk dag og en fantastisk resten af den her uge. Inden jeg smutter, så synes jeg lige, skal gå ind på Facebook og se en julekalender. Den hedder Christian og far, den er fandme hyggelig. Altså, det er den eneste julekalender, jeg sådan set har fulgt indtil videre. Og den er fandme nice, man. Wow. Skud ud til Christian Drastrup herfra i hvert fald. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I så med. Indtil næste gang, folks. Hej hej.